juni er overstået, og det er juli nu. Det betyder, at vi skal kigge på mine juni-favoritter. Så 5 produkter, jeg har elsket særligt meget igennem juni måned, og den første er de her sko her. Jeg er lidt beat up allerede, fordi at de ikke rigtig overlevede et mudret event, men de ser sådan her ud. De er fra Medicus. Jeg købte dem i Deichmann, og selvom det giver sådan lidt lægesko, lidt mormorsko, synes jeg, de er virkelig nice, og ikke nok med det, så er de så behagelige at have på. De har nogle fifs til, hvordan man vasker sådan nogle her sko, man virkelig gerne give dem. Men favorit nummer 2 er den her fra Dr. Jart. Den er modtaget i reklamegave. Det er en øjencreme, og den er amazing. Det er den bedste øjencreme, jeg har prøvet. Den minder meget om deres ansigtscreme, som også er en af mine yndlingscremer. Men den har bare den bedste konsistens, og den giver så meget fugt under mit øje. Min næste favorit er den her træningstrøje. Det er Planet Nusa X alt for damerne, og det er simpelthen fra kvindeløbet. Fordi i juni, der deltog jeg i mit første løb, hvor jeg løb 5 km til kvindeløbet. Så jeg synes bare, jeg elsker den her.